dag er vi taget ud til Hartnett, som er en lokal strikkeklub. Vi kommer til at snakke med Dorit og Ivi fra Hartnett. Velkommen til Kulturkanalen. Hej, jamen det er så her, vi sidder inde i det her lokale, og vi sidder her og får strikket og hæklet flere kilo. vi nyder rigtig at være sammen og have fællesskab, og som I kan se, så har vi jo gang i mange ting, og der bliver produceret rigtig meget. Vi har også andre, som sagt, der strikker udefra og afleverer, og vi har jo vores gruppe i byen Grindsted, som også er med og supplerer op. Jamen, velkommen til Kulturkanalen. I dag så sidder jeg med Dorit, ja, som står i spidsen for Hartnett, som okay, er et lokalt strikkeklub, men også har en global påvirkning, og det vil du komme ind på. Men jeg tænker på, Dorit, om du bare lige vil introducere med, hvad er Hartnett, og hvordan startede det? Ja. Hartnett, det er en hækle- og strikkegruppe for kvinder, som har lyst til at gøre en forskel. Og vi startede i 2012, hvor vi var bare 6 kvinder. Og det startede faktisk med, at vi var sådan ret en sølle gruppe, fordi nogen var sygemeldt, og nogen var bare rigtig dårlige. En havde fået noget depression. Så det var sådan en gruppe, der ligesom havde brug for lige lidt støtte. Vi besluttede at gå sammen, fordi jeg havde det faktisk sådan, at jeg sad også selv og var syg og tænkte bare, jeg må da bruge min tid til et eller andet. Jeg kan ikke bare sidde her og gøre ingenting. Så jeg besluttede at mødes med de kvinder der, og om ikke vi så kunne gøre noget sammen. Og så har jeg så også en baggrund i, at jeg har arbejdet i Afrika i mange år. Og så blev vi enige om, så kunne vi strikke noget til Afrika. Og det startede med, at det blev hørt rundt omkring. Der er Hartnett, og har I hørt? Så pludselig så var vi 12, og så var vi 25, og vi var nødt til at flytte lokaler et par gange, fordi vi kunne ikke være der, hvor vi startede. Så det var virkelig meget positivt, og vi oplevede, at det var nok også den tid, hvor det var lidt på moderne at begynde at strikke og hækle. Så det var meget aktuelt, at vi startede en gruppe, som mange ønskede at komme på og være med. Samtidig så har jeg jo også mange kontakter i Afrika, så jeg fik startet en gruppe, som blev selvstændig i Tanzania, så at når vi har strikket noget, så pakkede vi det, og jeg tog det med ud, når jeg rejste ud, og kvinderne dernede modtog det så, og så kunne de gå ud og dele det ud til de steder i landsbyer og andre steder, som de kendte til, som virkelig havde brug for det her strikketøj. Vi fik også lov til at komme ind i fængsler i Tanzania, hvilket er meget svært. De fik et certifikat, hvor de fik lov til at komme ind 2 gange om året, og der kom de så ind og besøgte kvinderne med deres indsat. De var jo indsat med børn, og de store børn, som skulle passe de små, så det var meget sørgeligt at opleve, at sådan en hel familie var sat i fængsel. Men det gjorde simpelthen, at kvinderne, de blev så dybt berørt af det her, så vi fik en fantastisk kontakt til det her fængsel og de kvinder med deres børn, som var på fængslet. Flere fødte også deres børn derinde, så det var virkelig aktuelt at få sådan en babypakke med strik og tæppe og det hele. Så det var virkelig fantastisk at være med og kunne starte det op. Og så havde jeg også den glæde af, at det faktisk blev en win-win, fordi at de kvinder derude, de sagde jo tak og ønskede, at vi skulle sende hilsen tilbage. Så jeg tog jo med tilbage og gav til gruppen. Og det gav bare sådan et flow af, jamen virker det så godt, det vi strikker, og de bliver så glade, så skal vi bare strikke noget mere. Mm. Så der er bare gang i strikkepindene og hæklenålene. Så det var meget positivt. Ja. Så det var simpelthen, det var helt naturligt, at der kom flere til. Det var ikke noget, du havde tænkt fra starten af. Nej, det havde jeg absolut ikke. Jeg havde bare tænkt, at jeg ville gerne være noget for de andre, som også havde det dårligt, ligesom mig. Men så er der jo bare det fine i det, at når du gør noget for andre, så bliver du også, så giver det ligesom tilbage, virkelig. Og jeg vil kalde det, at jeg bliver velsignet, fordi
giver du til andre, så bliver du selv velsignet. Og det oplevede vi jo virkelig, at det pludselig ikke handlede om os selv, men det handlede om, når vi gjorde noget for andre, så fik vi faktisk også bedre selv. Ja, så. Og det ordvalg, du bruger, det præger det nok også præg af, hvor de har læres lokaler i dag i en kirke her i Blåhøj. Mm-hmm. Og jamen, hvordan spiller det sammen med, at I egentlig en strikkeklub, men I er også i en kirke, kan man komme, også selvom man ikke tror? Eller? Ja, helt sikkert. Ja. Det kom så bare af, jeg er jo medlem af den her kirke, og har været udsendt herfra som missionær i mange år, over 30 år. Jeg bor hjemme sammen med min mand i Danmark, og vi rejser frem og tilbage nu. Meget af vores arbejde ligger i Afrika, hvor vi, min mand og jeg, tager ud og støtter, opmuntrer og hjælper. Men afrikanerne, de kører det selv. Det er en filosofi, vi altid har haft. Vi synes, det skal gøres på den måde, fordi det er langt det bedste, at afrikanerne selv forstår og får lært at gøre tingene selv. Giv en fiskestang. Det er meget bedre end at give fiskene hele tiden. Giv en fiskestang, så de selv kan. Og vi ser bare, at arbejdet vokser fantastisk, og at folk de udvikler sig og får uddannelser. Det glæder os rigtig meget. Så derfor har jeg den baggrund i det, og kom jo her i kirken. Og der var nogle lokaler, der var ledige, så det blev bare ligesom bare det. Det var der, hvor vi startede. Og har så fået lov til at få lokaler rundt i kirken, som er større efterhånden, som vi voksede. Mm. Ja. Og du nævnte jo også, at I også har nogle strikkeklubber rundt omkring, så det er ikke kun her, man strikker. Mm. Hvor er det ellers? Ja, så var der jo nogen, der hørte om os, at vi havde den her strikkeklub. Og det er sådan lidt mund til mund, det er altid tit den bedste reklame. Der skete så det, at vi havde en annonce i avisen, og en gruppe i Grindsted, som sad og havde et stort vævearbejde, som de lavede, det var de blevet færdige med. Det var til kirken i Grindsted. De manglede så noget nyt at tage sig til, og de hører så om vores gruppe ved, at de læser avisen. Og får så kontakt til os og spørger, om de må være med i vores arbejde. Så der fik vi lige 25 ekstra strikkere med, og vi har et fantastisk samarbejde. Det er super godt. Vi mødes så hver tredje måned, hvor de så kommer med deres arbejde. Så tager vi kaffe sammen og hygger os og kigger på strikketøj og nye opskrifter, og hvad har I lavet, og hvordan gør I? Og så har vi også, så der sørger vi jo så for, at det arbejde, de kommer med, det også bliver sendt ud. Så vi har nogle gange store portioner, der skal sendes ud. Vi havde for 2 år siden, der havde vi 170 kilo, vi fik sendt ud på én gang til 4 lande. Så. Og der kan jeg så også fortælle, at vi arbejder i mange lande. Det er ikke kun Afrika. Vi har også Etiopien, som også selvfølgelig ligger i afrikansk kontinent. Vi har været i Nepal, vi har Israel, vi har Sydamerika har vi også, Grækenland, der var rigtig meget flygtningestrøm. Så hver gang vi hører også om et nyt land, nu er der et behov der, så har vi en kontakt dertil, hvor vi så kan mødes med dem og aflevere. Mm. Ja. Jamen, jeg tænker, det kan da kun være et kæmpestort arbejde at sende så mange kilo til udlandet. Hvordan håndterer I det? Ja, det er jo fantastisk. Altså, vi mødes her hver torsdag fra 10 til 12 i kirken, herude i Betania Kirkecenter i Blåhøj. Så samles vi jo hver torsdag, så vælger vi at tage en bestemt torsdag. Der skal vi så pakke. Og der tager vi det hele op på bordet, og så får vi pakket i forskellige kufferter. Vi vakuumpakker det faktisk, og i kufferter. Og så tager jeg og min mand kufferten med ud. Nogle gange har vi 2 kufferter, nogle gange har vi 4. Ja, vi bruger også meget, at hvis pigerne har lyst i gruppen, hvem som helst, så må de gerne rejse med ud. Det land, vi tager til, vi får det arrangeret og planlagt, og det kan være, at der er 2 eller 4, der vil med. Jeg har haft en del med ude. Og det synes jeg også er super godt, fordi så får man det, man kan føle og mærke, selv smage og høre, når man er derude. Og det kan jeg jo også mærke, at de har en helt anden gejst, når de kommer hjem efter sådan en rejse, og mærker, og de har været i det selv, ikke? Og set nøden og se, hvad hjælpen gør. Mm. Ja. Og så tænker jeg også på, at nu har vi snakket meget om hvilken forskel det gør i udlandet. Mm. Men hvad ser du, hvad gør det for folk, som er med i netværket herhjemme, altså i de forskellige klubber? Mm. Jeg ser virkelig, det gør noget personligt for folk. Altså, jeg har jo nogen, der simpelthen sørger for
at få fri fra deres arbejde, så de kan være med. Jeg ser folk, der sørger for at få andre med, fordi det gør så godt for dem selv, så de sørger for at få andre med. Jeg ser også, at det gør en forskel for dem igen, som jeg sagde før, at når du gør noget for andre, så mærker du simpelthen, at det gør noget for dig. Og jeg tror også, sidder du der syg, og du mærker, jamen det jeg laver, det er, jeg sidder ikke bare og strikker til mig selv, nej, jeg gør det for nogle andre. Det er virkelig positivt, og det er meget konkret, og det gør virkelig noget ved de strikkere. Det kan jeg virkelig mærke. Og jeg mærker også det at strikke i et fællesskab, det gør jo også noget, ikke at være ensom. At få nye idéer og nye impulser, og være noget for hinanden, og få snakket ud og sådan noget. Meget positivt. Mm. Ja. Men det var også lidt det, jeg mærkede, da det var, jeg kom herind for første gang, at jeg blev taget godt imod, og blev budt på en kop kaffe, og ja, det var den her hyggelige og hjemlige atmosfære, hvor man bare kunne være. Og det tror jeg, at der er mange, som har brug for. Men har det bare sådan været succes på succes, og det er bare vokset og vokset, eller hvordan? Ja. Har det gået? Nu er det jo cirka 10 år siden, I startede. Ja, det er 10 år siden, og vi har haft 10 års jubilæum. Og ja, det er jo lidt pudsigt, fordi jeg synes jo ikke selv, jeg rigtig har skulle arbejde hårdt for det. Det er bare kommet af sig selv. Flere har spurgt, om de måtte være med. Nogen ringer og spørger, må vi strikke og bare sende til jer? Og så kommer der nogen med et tilbud om noget, så kommer der nogen... vi har lige tre store tæpper, og er det i orden, vi sender dem? Og så kommer der et ny kontakt der, og det bliver måske til, at de starter en gruppe. Og vi har også startet mange grupper, som nu i dag kører selvstændigt. Blandt andet en i Holland har vi. Og så har jeg en planlægningsgruppe, der vi er fire. Og jeg leder gruppen Hardnit, men de er med i planlægningsgruppen. Og det er også en god støtte for mig. Og det er også med til, at der bliver set forskelligt på tingene, og vi får nogle gode input af forskellige slags. Jo, jeg synes, det er en spændende rejse, og 10 år, det er da vildt, at man kan sidde og strikke i 10 år med næsten de samme mennesker. Men det har bare været spændende, og det har været god input også fra udlandet af. Det har jo også gjort, at det ikke bare er sådan en lille indspist gruppe, men at vi hele tiden... rækker ud og ud over grænserne, og vi også får den anden vej. Lige for nylig havde vi besøg fra Sri Lanka. Fantastisk hyggeligt og dejligt besøg, og vi hørte om, hvordan de havde det. Og hun får så en halv kuffert med tilbage, og vi har lige fået billeder dernede fra, at den her lille nyfødte, han sidder med tøjet på. Altså, det var bare dejligt. Ja. Og jeg tænker også, at det er, at I planlægger, og I ved, at I har ligesom et indsatsområde. Jamen, strikker I så bare, hvad I har lyst til, eller er det sådan meget specifikt? Hvordan håndterer I det? Ja. Altså, vi har et land, hvor vi bare aldrig strikker rødt til, for eksempel. Det er så lidt sjovt. Og så har vi et andet land, hvor vi laver babypakker, der er helt færdigt pakket fra tre bleer til altså et hele sæt, så et barn har alt, hvad det skal bruge, med sæbe i og sikkerhedsnål til at lukke bleen osv. Og det bliver sendt til en af de afrikanske lande, hvor man har et projekt dernede, hvor kvinderne har fået arrangeret, at hvis de kommer til hospitalet og føder deres barn, så får de den her babypakke. Og det har bare reddet rigtig mange kvinder og babyer, fordi der er så mange hjemmefødsler. Men det her, den her lille teaser, at hvis I kommer, så får I den her pakke, det har bare gjort, at så mange er kommet til hospitalerne. Det er jo virkelig at kan gøre en forskel. Det glæder os rigtig meget. Så der får vi pakket til det. Så har vi andre steder, hvor det ikke skal være så varmt tøj, hvor det helst skal bare være bomuld og lette ting og korte ærmer. Så har vi andre steder, hvor det skal være meget varmt og uld og alt sådan noget her. Så har vi nogle steder, hvor vi skal have rigtig meget legetøj til. Så det er meget sådan alsidigt. Ja. Så I får på den måde mulighed for at række ud til forskellige steder og kigger ligesom på, hvad er behovene der? Ja. Vi prøver at møde behovet så godt som muligt. Og en ting, jeg også vil sige, det er, at det er altid nyt, det er altid lækkert, og det er godt garn. Vi selvfølgelig strikker meget af rester også, det gør vi også meget, men det har altid været det princip, at det skal være lige så pænt, det vi sender ud, som det vi selv vil have. Så, og det er alle enige om. Ja. Og hvor får I alt det garn fra til at strikke? Er det noget, I selv køber? Ja. Eller? Vi har søgt et fond en gang imellem, hvor det har været en kæmpe hjælp. Men ellers er der rigtig mange, der hører om os og sender eller giver os garn.
og vi arver noget en gang imellem fra en, der har været strikker, som ikke er mere. Vi har mange forskellige tiltag, ja. Og vi mangler aldrig garn. Ja. Ja. Det gør vi ikke. Det er da dejligt. Ja, det er dejligt. Men jeg tænker også på, at nu hvor du har været i gang i så mange år, og I har været i gang i så mange år, altså er der nogle historier, som sidder så lidt dybere end andre, når det er, at man har været ude og i forskellige områder og gør en forskel? Det vil der være, ja, helt klart. Og jeg har blandt andet en ung far, som kørte galt på en motorcykel, og han flåede hele sit ben op i det uheld. Havde ikke så meget hjælp. Han mistede selvfølgelig sit arbejde, fordi han kørte taxa på den her motorcykel. Og han havde ikke økonomisk mulighed for at hjælpe sin familie. Han sad så bare i sin seng. Vi var og besøgte ham, da vi var ude på et besøg med Hart Nett Grum. Og vi besøger ham og hører hans historie, hvordan det er gået. Og han sad faktisk bare med et åbent sår endnu efter flere måneder. Og vi gik jo så ind og kom med en babypakke der til hans lille nyfødte, og så havde han en lille pige på 2-3 år, tror hun var på det tidspunkt. Vi valgte så her, for uden ved at give alt det her strikketøj, så moren jo blev fantastisk glad for. Jamen, altså, det var fantastisk at se hende. Og det, næste gang, vi var på besøg, så var det her tøj på, så for at vise, at vi var glade for det. Men vi valgte så også at sige, her vil vi gerne gøre lidt mere, så vi gav lidt økonomisk hjælp, 1000 kroner, hvor hun så kunne begynde en lille butik, hvor hun bare kunne stå og sælge lidt mel, lidt sukker, lidt margarine og sådan noget. Og det var nok til, at familien bare kunne køre. Altså, det var ret fantastisk at se, at der ikke skulle mere til. Så har jeg også en anden kvinde, som var blind og var blevet udstødt af sin familie. En gammel dame på nogen af 70. Hun sad ude på fortovet og havde ikke... Altså, hun sad bare på fortovet der og havde ikke noget sted at være. Så kommer Hartnett forbi min gruppe i Tanzania, kommer forbi og får snakket med hende og tager sig af hende. Og så er der en nabo, der hører om hende og siger, at hun må gerne komme hos mig. Så hun har taget den her fremmede dame ind og taget sig af hende de sidste år, hun lever. Hende har vi nogle billeder af, hvor hun står med et sjal og et tørklæde, som vi har givet hende, og et stort tæppe. Og hun var, så hun strålede, altså det var bare dejligt at se. Ja. Fantastisk. Ja. Så der er ligesom masser af gode grunde til, at du bliver ved og bliver ved. Absolut. Jeg kan ikke lade være. Altså det, det er sådan DNA, det sidder der bare. Altså jeg, det ligger så dybt i mig, og det er virkelig en hjertesag for mig, så det tror jeg aldrig, jeg stopper med. Altså det, jeg kan ikke lade være at række ud. Ja. Og jeg tænker også, hvad hedder det, med alle de eventyr eller alle de gode projekter, jeg har gang i, om vi ikke også bare skal vise lidt billeder fra jeres arbejde i udlandet. Ja. Jeg ved, du har taget en masse gennem tiden. Det har jeg, ja. Skønne billeder og dejlige mennesker. Ja. Providing us with blankets as beautiful as this, and we know that a lot of love went into this, so we want to give you it back.
grateful for the gift that you send us. It's such a beautiful, beautiful gift. Men med alle de fantastiske projekter, jeg har haft gang i, og alle de mennesker, der har været ind over, hvad hvis man selv har lyst til at være med, eller godt kunne tænke sig, kan jeg starte noget lignende? Eller sådan noget? Hvad tænker du, man kan gøre der? Ja, for det første så er man hjertelig velkommen her i Heartnet. Og vi starter jo fra 10 til 12 hver torsdag her i Betania Kirkecenter. Men man er også velkommen til bare komme en halv time, eller har man et problem med sit strikketøj, så kig ind, og kan vi lige snakke om det. Hvis man har lyst til at være med bare på afstand, så er man også rigtig hjertelig velkommen til at strikke noget, og så komme og aflevere det hos os i gruppen. Og vi sørger for, at det kommer ud, og det kommer direkte herfra og ud til modtageren. Det kan man godt. Det er man velkommen til. Ja. Og hvis der vi kigger fremad, Hvad drømmer I om for klubben? Er der noget, I tænker, det kunne vi godt tænke os at gøre noget af i nogle flere områder, eller starte nogle flere klubber, eller hvad kunne I godt sådan tænke jer, hvis I kiggede lidt længere frem? Ja. Jamen altså, vi kunne virkelig godt tænke os, at det blev spredt endnu mere, og det håber vi så også i dag, når vi nu sidder her og fortæller om det, at nogen hører om det, så får lyst til at være med. Det vil vi være meget glade for. Vi kunne også godt tænke os at starte nogle flere grupper i udlandet, fordi det, som jeg fortalte om, at jeg startede en Heartnet-gruppe i Tanzania, som nu fungerer helt alene nu, og de har for øvrigt startet 10 grupper mere i Tanzania, så de kører det helt selv. Det er jeg jo mega stolt af. Det synes jeg er så dejligt. Men at vi kunne få flere selvstændige grupper startet i udlandet, og jeg kan se, at det løfter dem, og det gør, at de får lidt økonomisk hjælp, som de kan leve af selv, og det er jo bare rigtig godt. Så det er meget, meget positivt. Ja. Så, ja. Jeg synes i hvert fald, det har været super spændende at snakke med dig, Dorit, og lige høre om, hvad Heartnet er. Ja. Så jeg ønsker jer bare alt muligt held og lykke med projektet. Ja. Og glæder mig til at følge med i, hvad I kommer til at levere til udlandet fremover. Ja. Ja. Tak. Thank you.
Og nu sidder jeg her med Ivi, og hvorfor er det lige, at, at du har tænkt, at jeg skal være med i Heartnet? Jamen, jeg hørte om det for en del år siden, og jeg bor jo lidt uden for Blåhøj. Og så tænkte jeg, det synes jeg lyder som et spændende arbejde, og jeg strikker og hækler en del i forvejen, så det kunne jeg godt lige tænke mig at være med i det fællesskab. Mm. Hvor lang tid er det, du har været med efterhånden? Men det er da en del år. Jeg ved faktisk ikke præcis. 7 måske. 7 år eller sådan noget. 7 år? Ja. Ja. Og hvad er det, hvad kan man sige? Nu tænker jeg, det kan måske godt være lidt sjovt sådan de første par måneder eller sådan noget, men jeg tænker, der er vel også et eller andet, der ligesom holdt dig fast og tænkte. Ja, altså jeg blev jo ret hurtigt spurgt, om jeg ville være med i arbejdsgruppen. Vi er 4, der sådan samles og planlægger det hele og sørger for, at der bliver lavet sådan lidt nogle sociale arrangementer, hvor vi spiser brunch på en café eller sådan nogle ting. Tager ud og besøger en garnbutik eller sådan forskellige ting. Så jeg er med i arbejdsgruppen, og det er klart, det gør jo også, at man bliver fastholdt i det, ikke? Også fordi man synes, det er et spændende arbejde, og det er virkelig fedt, at vi kan gøre en forskel forskellige steder rundt om i verden. Mm. Og når det er, at du sådan, når du strikker, så man kan jo strikke mange forskellige ting. Ja. Er det sådan, at du er lige så god til at strikke, da du startede som nu, eller er der ligesom sket en forbedring? Ej, jeg tror, jeg var ret god til det allerede inden vi startede, så det er sådan nogle gange med til at lære nogen lidt op i det. Sådan, der kommer nogen, som ikke har gjort ret meget i det, og så bliver de også bidt af det. Mm. Og så kommer, er jeg sådan måske en af dem, der bliver spurgt, hvis der er nogen, der har nogle problemer med et eller andet strikketøj eller hækletøj. Ja, så man kan ligesom komme uanset hvilket niveau man har, bare man har lysten til at lære. Ja, ja. Det kan man. Og ja, jeg går ud fra, at nu mødes jo hver torsdag og sådan noget. Man får vel også nogle gode venner efterhånden og nogle det gode relationer. Ja, det gør man. Det bliver, altså, det sociale betyder også mega meget. Og jeg har gået hjemme, fordi jeg har haft nogle plejebørn og sådan noget, så er det fint at have det der. Nu er jeg så begyndt at arbejde, fordi en af mine plejebørn er flyttet hjemmefra. Men jeg har fået arrangeret det, sådan jeg har fri hver torsdag formiddag. Så jeg stadigvæk kan være her. Så du har simpelthen planlagt din kalender efter Heartnet? Ja. Og det er simpelthen bare så fedt at komme hver eneste det er det. Torsdag. Det er det. Det betyder noget for mig at være med og være her. Hvor var det ligesom, at du fandt ud af, at det her det var noget for mig? Hvad var det, der gjorde det? Ja, jeg kender jo mange af dem fra tidligere og sådan noget, og så tænkte jeg, det der, det skal jeg bare være med i. Så begyndte jeg at komme, og så har jeg været der siden. Så er du blevet. Ja. Ja. Så når du kigger fremad mod, kunne du også godt se dig være med de næste 5-10 år? Det kunne jeg sagtens, ja.